Men endnu sværere end at se meningen i at ro til Cuba, er vel at se meningen i ikke at ro til Cuba. Var det ikke meget godt? Du skal fortælle en historie, som fanger mennesker. Vi kan også lære noget af både bjergbestigere og roere. Vi kan lære, at alle de små skridt, de har en stor betydning til sidst. Og når du har dem, og du kigger dem ind i deres øjne, og så nu har du deres opmærksomhed, så skal det komme med budskabet. Mange af de små og store skridt, som der tages hver dag i USA, går i den forkerte retning. Ja, jeg hedder Sjúrður Skaale, og så har jeg den her specielle job, som det er at være parlamentariker og lovgiver i et parlament, som ikke lovgiver for mine egne vælgere. Men jeg har sådan en mantra, når jeg skriver taler, det er at don't kill your darlings. Altså den idé, du får som den første, hold fast i den. Gennem 9 år har jeg aldrig fået en påtale her på talerstolen. Aldrig. Jeg ved godt, at når folk griner, når de er glade, så er de, de åbner sig som en østers. De er meget modtagelige. Jeg føler mig lidt som Tottenham-spilleren Gary Lineker, der aldrig fik et gult kort i hele sin karriere. Og hvis den er risikabel, så er det en god ting, fordi hvis den ikke er risikabel, så flytter den ikke noget. Så jeg tror faktisk, at jeg tager den risikable tackling nu, og så må så bare formanden bagefter bestemme sig til, hvad han taxerer den til. Du skal tage en lille chance, ikke? Når jeg kommer på i en åbningsdebat eller en afslutningsdebat, så er jeg den sidste. Folk er trætte, de er fyldt op, de kan ikke klare mere. Der er en mur af ord, som jeg skal bryde igen. Den kommende statsminister siger, at hun har været rigtig glad for turen. Så bliver jeg nødt til at gøre det på en anden måde, for at have nogen chance for at få mit budskab ud. Men da hendes fly letter, så står jeg tilbage med en fornemmelse af, at hun nu sidder oppe i luften og tænker... For først, at man åbner op lidt, at man er imødekommende, man er lidt, han bruger lidt humor. At der gik lige lovlig meget lakselus i den. At hun havde ønsket at lære lidt mere om menneskene, og måske lidt mindre om lusene. Fortæller en god historie og har et meget klart budskab. Det synes jeg er den eneste chance, jeg har. Det er ikke lige meget for et dyr, om det i menneskenes fortællinger tildeles rollen som en smuk, klog, hjælpsom delfin, eller et beskidt, dumt svin. Og det har jeg mange gange oplevet, at hvis man tager en almindelighed ind i sådan et meget formelt, højtideligt forum, ser man på det på en anden måde. Ikke? Og i gamle dage opholdt troldene sig ikke altid i bjergene over Trøtlernes. Nej, hver eneste hellig tre kongers aften og nat kom de ned i bygden, ind i husene, hvor de holdt en forfærdelig fest. Så bliver den speciel. Altså. Og det har jeg mange gange prøvet at fortælle almindelige historier, og det fanger godt, synes jeg. Herr formand, mig og Bjørn Brandenborg er sat i dette hus for at fortælle denne historie. Det vigtigste, når man holder en tale, som skal fange, det er, at historien fanger, at fortællingen fanger. At der så kommer nogle morsomme ting hen ad vejen, det er en bonus, men det er ikke formålet. Altså hvis humoren ikke bliver et redskab, men formålet med en tale, så kan det gå gule galt, og så falder jeg helt igennem og bliver til grin og bliver omtalt som en gøjler. Det er en risiko, man tager. Nedladende ord er skadelige. De smitter. De er lakselus.